Sommerferien er for alvor over os, og det gode vejr kalder mange mennesker ud til oplevelser på Spøtrupegnen. Her på Sallings vestside er det naturen, vandet og historien, der trækker mange turister til, og når man så kan få det hele i én pakke, kan man vel lige så godt slå sig ned for en stund. Og det tilbud er der rigtig mange familier, der benytter sig af på Limfjordscamping i Ålbæk. Majbrit, der er jo fuld aktivitet hernede, og det er højsommer og ikke mindst højsæson for jer. Kan I følge med? Ja, det kan vi godt. Men det er dejligt, der er liv og glade dage og masser af folk og gang i vores aktiviteter. Lige nu der har vi gang i aktiviteter sammen med spejderne nede for Røding, så men der er fuld skrue på, og solen den holdt lige pause et par dage her for et par dage siden, men nu fik vi den inviteret igen, og det myldrer ind med folk, og det er skønt. Hans Højbak, nu kan jeg jo se en frygtelig masse rafter og en masse snor og en hel masse børn. Hvad er det, I render og laver? Jamen, vi skal have lavet en mini-landsby, som kampepladsen skal bruge i næste uge til en rollespil. Og der begynder vi at bygge nu her, hvor vi laver nogle små form for tv'er, og vi laver en bord-bænk-sæt og en stor læskærm, som de kan se i nogen. Og som de her rollespils-skuespillere, de skal bruge næste uge. Men forinden, så har du jo altså også været en tur på fjorden med. Ja, vi var så heldige, at vinden den løg lidt af i går, så vi kunne få vores tømmerflåde, som vi byggede i mandags, for dem søsat på fjorden. Og det gik så heldigvis rigtig godt. Hvis vi skal kigge på de aktiviteter, der har været her gennem forsommeren og nu i højsæsonen, ja. Hvad er det så for en type aktiviteter, I byder ind med? Jamen, den slags aktiviteter, som er vores kerneaktiviteter, det er, hvor man kan aktivere familien. Det er ikke hvor man tager og sætter børn ud, hvor de er væk fra forældrene, men rigtig gerne aktiviteter, hvor man kan lave noget sammen som familie. Hvor man har en oplevelse sammen med at lave noget, hvor man er aktiveret. Og det er det, vi prøver at have som en rød tråd i vores aktiviteter. Det er vigtigt. Det er slut. Det der med fællesskab, det er en af vores kerneværdier. Så det er meget, meget vigtigt, at vi får aktiveret hele familien på, at man kommer hjem herfra, og alle har haft en oplevelse. At det ikke bare er forældrene, der har lavet én ting, og børnene noget andet, men man er her sammen. Hvordan modtager børn og forældre den her form for aktiviteter? Jamen, de modtager faktisk en rigtig godt, fordi at jeg har det sådan, at det er børnene, der skal bygge. Og det får forældrene også at vide. Og de synes faktisk egentlig rigtig godt, at det kører på den måde. Og så går vi og hygger os. Nogen kommer lidt og går igen, og andre. Der er liv her hele tiden. Så det synes jeg, de har taget godt imod. Hvad er det, der er markant anderledes sådan i forhold til hele den her campingkultur? Jamen, jeg synes, man er ved at bevæge sig væk fra at have en stereotyp, der kommer på camping, til at det er alt slags mennesker, som bevæger sig rundt på campingpladserne. Og derfor bliver der også stillet krav til, at der er noget mening i det, man laver. Og det er det, vi simpelthen hele tiden forsøger at arbejde med og videreudvikle os på og gøre os dygtigere til. Prøv at se, hvor stor den der er. Og når sol, strand og vand er blevet nok for en stund, kan man eksempelvis tage forbi Spøtrupborg, hvor der sommeren igennem er mange forskellige aktiviteter at være en del af. Og netop i denne uge er Bispensmarked nok et besøg værd med dets mange levendegørelser, kampe og markedspladser. Hvad er det, der kommer til at ske i ugen? Jamen, vi har jo vores Bispensmarked her i uge 30, som det er 6. gang, vi holder det. Og der kommer jo 400-500 aktører den uge her, fra hele Danmark og fra stor del af Europa også, at vi begynder at få dem op også. Og de er begyndt at komme ind med deres telte og deres grej, og så stiller de op her, og så er vi klar til i morgen tidlig kl. 10, så kører vi løs. Og hvor længe? Så kører vi fra mandag til lørdag, og fredag har vi åbent fra 10 til 22, så der bliver lidt aftenunderholdning der også. Og der er noget med, at I har tiltrukket jer en bestemt begivenhed i år?
Ja, det er rigtigt. Altså, vi kører jo vores middelaldermarked, så plejer vi at lægge en pakke ovenpå, kan man sige. Og sidste år havde vi EM i Ridderdyst, og i år der har vi så Battle of the Nations, som kommer og kæmper. Og det bliver nede på turneringsbanen. Og Battle of the Nations er kamp i fuld rustning mod hinanden med våben, økse og svær og så videre. Men det, de er ikke skarpe, så det er ikke sådan, at vi får hugget hovedet og lemmer af. Men der kan godt være folk, der får en forstuvet arm eller besvim eller et eller andet. Så det går hårdt for sig. Og man må sige, med den vejrudsigt, der ligesom er blevet lagt for, ja, så kan det blive en varm fornøjelse for de her krigere i rustning. Det kan blive rigtig varmt, fordi de har jo udover deres rustning, deres panser på, så har de også sådan en bams, som er sådan en tyk forret frakke, kan man sige, som skal tage slagene. Så det bliver rigtig varmt, så der skal noget vand indbores, og det skal vi nok holde rigtig godt øje med. Rigtig, rigtig hårde stød. Det var også Lars, der tidligere gennemboret et skjold og rent faktisk ramte manden bagved med lansen. En anden af jeres aktiviteter, der har kørt her op til, det er broder Jakob rundvisningerne. Ja. Hvordan er det gået med dem? Jamen det er gået rigtig, rigtig godt. Det er jo, ja, hvad er det, 12. år vi kørte på eller sådan noget, men der er kommet en ny her for et par år siden, og den har publikum til rigtig godt imod. Og vi kører nogle faste hen over året her, og vi har faktisk kørt to forestillinger hver gang, vi har haft de faste på her. Så det er rigtig, rigtig godt. Og det er også en sjov tur. Det er en rigtig god oplevelse for familien at tage afsted på sådan en tur. Og så kan man jo spise ned på traktørstedet, hvis man ønsker det. Enten at starte eller slutte med at spise dernede. Og så slutter man af over i borgården med en øl eller en sodavand bagefter. Så det er sådan en god sommerferieoplevelse, man kan lave med familien. Det er sådan en meget familieting. Ja, det er det. Det synes jeg. Den er jo underholdning, men den er også historisk. De historiske fakta, de er jo også rigtige i den, så man får jo også noget oplysning med, udover man får noget underholdning med. Så hvis forældrene gerne vil give deres poder lidt historieundervisning, uden at de opdager det, så skal de se med på sådan en poderjakke. Jeg passer lige på dem her. Der er nogen, der ikke hører efter, der er hos dem.